Jeg vågnede op om morgenen og havde ondt i fødderne. Det skulle sådan lige gå 10 minutter hver morgen, når jeg vågnede, når jeg svingede benene ud over kanten, hvor jeg ikke gik på tæer, fordi det stak op i mine fødder. Det gjorde simpelthen ondt at gå på mine tæer, fordi jeg var for tyk. Det var for meget. Jeg husker tydeligt om sommeren, når man skulle på café og sådan noget, ikke? Altså, så skulle man lige spotte de gode stole, fordi dem var der armlæn på, dem kunne jeg ikke være i. Den følelse af, at man bare ikke passede ind i verden, og man var en fange i sin egen krop, blandet med at trods, fordi jeg ikke ville have den der gastric bypass, og sov over, at jeg simpelthen havde ødelagt min krop så meget, at jeg ikke kunne få børn. Altså, og det ville ikke kunne lade sig gøre, jo. Sparkede det hele i gang. Jeg tænkte, nu er jeg simpelthen ikke det her længere. Enten så vælger jeg livet, eller så vælger jeg døden. Så den snak, vi har, som jeg har sagt, som jeg tænkte, altså wow, her er et menneske, som er iværksætter på alle livsområder, som har startet sit eget firma, som har lavet en livsstilsændring, som mange ville misunde hende, sidder og fortæller mig, at det i virkeligheden egentlig handlede meget om dårligt selvværd, handel i nødværge. Utroligt. Jeg kan vide, hvor mange menneskers store drivkraft, der i virkeligheden kommer sådan nogle steder fra. Jeg har jo selv tænkt over det mange gange, fordi der er så mange, der siger, hold kæft, hvor er det bare pisse sejt, det du har gjort. Og det turde jeg simpelthen ikke selv. Og så tænker jeg, at jeg var så sårbar på det tidspunkt, at jeg hellere ville gøre det, end at skrive en jobansøgning og ende med at komme til jobsamtale. At jeg var så angst for det. Det virker jo et eller andet sted fuldstændig sindssygt. At det spring, jeg har taget, som er et vildt spring og har gjort, at det bare var nemmere end det andet. Det siger jo også bare meget om, at der er et eller andet, man simpelthen bliver nødt til at ændre for at få et ordentligt liv, hvis man har det sådan. Så det er jeg sindssygt glad og skidestolt over, at det lykkes. For jeg har jo bare et fuldstændig nyt liv.